Fucking crime. Eating after 8 before 8 crime. Søren Melgaard grinet. Undskyld, hvad er det Søren Melgaard siger? Undskyld, hvordan er det Melgaard siger? What? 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 Nej, jeg kan sgu ikke, What? Hvad skete der med din plan for i aften? Hvad for planen? Den der med at bolde 18-årige, og så droppe Pudertego. Natten er op. Hvor mange 18-årige er der ikke herinde? 21 millioner milliarder diamanter. Pokémon. Og hvis man ikke kan stave til diamanter, så siger man Pokémon. John, Dion. Kan I kysse på munden? På munden! Crime, fucking bro. Okay, jeg laver lidt. Eating after 8 before 8 crime. Prison. Spanking. Okay, jeg har en. Night vision goggles. In daytime. Crime against the sun. Crazy. Oh my god, it's the famous explosive hand clap. Push. Det er sådan Melgaard. What? What? Nej, jeg kan sgu ikke. Du har drømt at sige what? What? Sig hej til kameraet. Thank you, Bobby. Maja Spiderman siger hej. Hvad var det, du kaldte før? Fedtebrød. Fedtebrød. Hvad er det, der skal ske med fedtebrødet? Man går ind, bestiller en øl, så går der 5 minutter, så kommer der en pølse. Og det. Nå. Hvis man vil dyppe hvis man vil dyppe fedtefadet i en pølse, så skal man lige dyppe den i vigevand først, så går det op.